Velkommen til Slowpoke Lasser episode 1. I dag forsøger Slow med sin karakter at blive landbetjent. Lad os se, hvordan det går. Hvad er så til hver tid kan stikke af for dig? Det er da det nemmeste nogensinde. Vi ses senere, du. Ja. Jeg er kun i første gear, dog. Hvis du prøver at sige noget, så kan jeg ikke høre dig, fordi det går så stærkt. Og jeg har vind i håret, ikke? Men vi kan prøve at bytte. Skal prøve at bytte? Er du prøve, så kan du prøve at se kræfterne her. Skal du bare se. Prøv du at hoppe af det, så prøv lige at... Nej. 25 km time fik vi. Undskyld. Ja, hvad? Hvad fanden laver du? Jeg kører mig en tur. Ja, det skal jeg da lige nå derfor. Jeg skal op til Sandy. Det tager ingen tid på den her, det er lækkert. Du går frisk luft. Køre ud på motorvejen med den der. Jeg har kørekort. Du blokerer mig, jeg prøver at sammenflette her. Ja, kør lige ind til siden. Jeg prøver, du skal holde reglerne i trafikken med sammenflætning. Jamen, prøv. Og almindelig vognbaneskift. Og pas på lakken. Pas på lakken, det er jeg. Ikke på lakken, men på lakken. Vi ses! Hej hej! Det var fandme ikke i orden, det der. Nej, det synes jeg egentlig heller ikke. Jeg synes, det er forfærdelig opførsel, at du sådan kører ind i mit køretøj. Ja, nu det er noget værre noget. Måske ikke køre her, men ved du hvad? Måske du... Ja, godt. I stedet for at lege betjent, altså. Det er ham, jeg skal op og have møde med. Det er faktisk lidt noget lort. Det er ham, der skal ansætte mig til... okay, goddammit, man. Fuck, man. Rolled up Interstate 44. Interstate 44. Now is the moment. Ah, goddag. Ja, goddag. Hvor er betjentet hen? Jeg er betjent. Ja, for dagen. Jeg har et møde med en... hvad hedder han? Jørgen? Ja, Jørgen. Han står lige ved siden af dig. Goddag her. Jørgen Lett. Vi har vist korresponderet lidt over e-mail der, ja. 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 Vi mødes vist også lige ude på motorvejen, ikke? Nå, held og lykke med det. Nå, gjorde vi det. Vi ses, chef. Nå, ja. Ja, det gør vi bare. Ja, det er jo sådan noget med. Jeg har ikke penge til en bil, jo, så... Hvad så tænkte jeg? Kører jeg på motorvejen på en cykel, eller kører jeg på fire hjul og en motor? Så tænkte jeg, fire hjul og en motor, du. Hva? Det var da mere forsvarligt end en cykel. Og derefter så vælger du at køre ind i min... Det var... I min Massacre. Det var ikke det, der skete. Du kørte jo faktisk op på siden af mig og ind i mig. Men ja, jeg prøvede faktisk at tage kontakt til dig og fortælle dig, at det er ulovligt at føre køretøj, der ikke kører mere end... Men altså, 20-30 du har så ikke tilkendegivet dig selv som en betjent, kan man sige, så jeg lytter ikke til civile borgere, jo. Prøv at se her. Kan du se dernede i mit bælte, Ben? Lige under jakken? Ja. Kan du se, hvad det er? Jamen, jeg er ikke i tvivl om, at du sikkert nok er betjent, ikke også, Jørgen Lett, der, men det kunne jeg jo ikke se derude, når du går og lytter til civil. Og hvad så? Ja. Hvad er point? Ja, præcis. Og hvad så? Det er jo ligegyldigt, om jeg er en civil eller betjent. Du skal jo ikke gøre noget ulovligt. Ja, altså, jeg har bestemt faktisk ikke gjort noget ulovligt af min klare forståelse af situationen der. Jeg vil lige stå og tænke over det. Og der skal man ikke noget at tænke over. Jeg er juridisk ret. Ja, altså, det skal jo ikke nogen rydde galt i. Står jeg bestemt ikke i nogen steder, man ikke må køre på en motorvej på en havetraktor. Så det paragraf, den paragraf vil jeg gerne se. Nå. Jamen, Ejner en... Ja, en spænder, ja. Ja. Du får læst min lægeerklæring, har du? Ikke sandt? Jo, jeg fik den faktisk lige printet ud. Det var den klar. Er inde på mit kontor. Ja. Vil du med mig? Ja, tak. Er de også spændt på at se, om Ejner blev landbetjent? Se med i næste episode og find svaret.